Til den her vlog, det er vlog nummer 2 her fra Bornholm. Og i dag der skal vi ud og gå af hvad jeg ved. Og jeg har ikke lige hørt programmet helt 100%. Men det får vi at se i løbet af vloggen, hvad der sker. Så håber I gider følge med. Så lad os bare komme i gang med videoen. Frem til Østerlars Kirke, og det er en rundkirke her på Bornholm, som I kan se. Det er nemlig en af de mange rundkirker, der er på Bornholm. Jeg mener, der er 4 eller sådan noget, så ja, det er en af de ting, der er meget særligt ved Bornholm. Det ser man ikke andre steder, f.eks. ude i landet. Så det er lidt spændende at komme ud og se det. Vi har lige været derinde og se Østerlars Kirke. Den er faktisk pænt spændende at være derinde, og det var utroligt flot. Fordi det er jo langt tilbage fra tiden, den er lavet. Så alt i alt så pisse fed oplevelse at være inde og se den. Det er sådan nogle gamle ting, som der har stået der mange år. Det er faktisk spændende at komme ind og se det, så det er klart anbefales, hvis I kommer hen til Bornholm. Vi er kørt mod Gudhjem og har lige parkeret her på en parkeringsplads lidt lige i nærheden af Gudhjem. Så går vi lige ned mod de andre, og så skal vi kigge lidt her i Gudhjem og se hvad der er. Og måske så jeg har nok lidt tid, og så finder vi noget at spise her i Gudhjem. Men nu ser vi hvad der sker. Få is her i Gudhjem, og det var faktisk en rigtig god is, og I har lige set sådan lidt af isbutikken, og nu her går vi ellers bare rundt og hygger os, og lige nu så venter vi på, at min brunsøster får sådan en der toast der, grillet toast med ost, men vi efter så prøver vi at finde de andre, og så finder vi ud af hvad vi skal derefter. Vi kører fra Gudhjem her om ikke så forfærdeligt lang tid. Så kører vi hen til et nyt sted. Altså, jeg ved ikke, det er jo planen er, fordi jeg ikke lige fået så meget at vide, men de voksne ved nok lige, hvad planen den er. Så ja, det ser vi på, hvad de har planlagt, og så følger vi bare efter. Vi har været hjemme i nogle timer, og jeg har bare ligget og slappet lidt af nu her. Og vi har fået spist noget aftensmad også, og vi har lige været ude at bade nu her, og lige kommet ud fra badetur. Men jeg tænker, at jeg vil smutte i seng her om nogle timer, så ses vi bare i morgen. Det er en ny dag, og vi er kommet til Gudhjem her i dag. Og vi skal ud og sejle i dag. Og i dag der skal vi faktisk ud og sejle, så I kan godt glæde jer. Og så kan jeg jo lige supplere op med at sige, at grunden til, at vi ikke skulle ud og sejle her de sidste par dage, det er jo fordi, at det er blæst en halv pelikan. Hvad siger I, drenge? Er det godt rigtigt?
Jo. En halv pelikan, prøv lige at kigge. En halv pelikan, ikke også? Mega. Yes. Nemlig, så over til Christian. Så ja, det var egentlig grunden til, at vi ikke skulle ud og sejle de andre dage. Men i dag, så skal vi ud og sejle, og det bliver skide godt vejr. Det bliver skide godt, fordi det er skide godt vejr, som I kan se. Solen skinner det hele lige deroppe. Og blå himmel, altså det kan ikke blive meget bedre. Det er perfekt vejr til at sejle. Vi har været ude at sejle med den der båd der hedder Thor, og vi var ude at se Bornholm lidt fra den anden side af, og få fortalt lidt. Det er faktisk rigtig spændende og hyggeligt at være ude og lige se Bornholm fra den anden side af, i forhold til inden for fastlandet en dag. Men nu er vi bare hen mod et røderi, og der er været snak om, at vi måske skal spise derovre. Men nu får vi se, hvad der sker. Billeder fra dagen. Vi har været inde og spise på fiskebuffet. Det var mega lækkert, men nu her er vi på vej tilbage mod bilerne. Er vi på vej op ad en rigtig stejl bakke. Så ja, det er bare dejligt. Jeg er for kendt til det her sted. Vi er ankommet til Helligdomsklipperne, og vi er på vej dernedad mod dem nu her. Men vi vil gerne hen og se den, hvad det hedder, jeg tror det var Tørregryde. Der er lidt gåvej nu. Men nu ser vi, hvad vi kommer hen til. Det var sgu lige god. Ja. Skal jeg komme ned og have fødderne i møllen? Ja, så stiller du sådan der jo. Det kan Ole sgu da ikke komme herned. Tag et billede af mig. Er det hårdt, Paul? Helt hårdt, Paul. Er det rigtig hårdt? Det var rigtig hårdt, det der. Gør du det igen? Ja, det gør jeg i hvert fald aldrig. Har der lige sådan? Lige nu sidder jeg her i bilen og venter på de andre. De er lige gået i Netto for at købe noget aftensmad. Neo, så skal vi have salat til aftensmad, fordi vi er pænt med det efter, vi var hen og spise fiskebuffet. Så ja, der skal ikke så meget lige nu, udover at jeg venter på de andre, og så hører jeg noget musik. Så. Men inden så længe, så vender vi snuden hjemme imod pladsen igen. I dag der skal vi ud og klatre, lyder det til, ud og klatre og på noget surfbane og så videre. Men jeg tænker, at I skal følge med, fordi jeg tænker, at det bliver rigtig spændende, og jeg glæder mig faktisk selv til at komme ud og i gang og prøve at se, hvad det er. Fordi jeg er lidt nervøs, altså, men I kan godt glæde jer til at se mig som Spider-Man. Fordi at, jeg er bare det klatreman. Jeg har været herude ved det her klatrepark i noget tid nu. Vi har fået klatret, så vi kan se, at vi har hjelm på. Så hernede har vi noget sikkerhed på, så vi kan spænde os fast i de reb, der er. Det er sådan en der, jeg ved ikke om I kan se det nu, se det nu her. Men det er sådan en der sikkerhed, så vi kan svæve og alt sådan noget, så vi ikke falder ned. Så hvis vi skulle falde, så har den også de her seler. Så det er lækkert. Det falder også sjovt.
Det kan klart anbefales, det her klatrepark herude. Fordi det er fucking sjovt og rigtig hyggeligt at være herude. Men altså, hvis man har højdeskræk, så skal man sgu ikke prøve det. Men jeg får overvundet noget med en højdeskræk nu her. Men jeg har lige været på at noget vand, og jeg er på vej tilbage til de andre nu her. Så jeg lige sidder og drikker noget vand, mens jeg venter på de andre. Kommet hjem fra det der klatrepark, og lige nu så er der fodbold, så jeg vil gå ind og se noget fodbold. Og det er selvfølgelig OB, der spiller, så nu håber vi på en sejr, og de spiller mod Brøndby. Men nu får vi se. Det er jo sgu lidt sent her i går, og fordi jeg blev sgu lidt træt. Men vi fik set fodbold, og OB de vandt over Brøndby 2-1. Kom så. Men jeg tænker, jeg vil runde vloggen af, så hvis I kunne lide at se med, så må jeg meget gerne smide et like. Og hvis I nu hører på kanalen og synes, at det var en god video, så gå lige ned og tryk på abonner lige nedenunder. Så vil det gøre mig rigtig glad. Ellers må jeg have det godt til at ses i min næste video. Hej hej.